Jeg hedder Claus. Claus Bolvinger er direktør for Sensex, som er Center for Sikkerhedsindustrien i Danmark, og et af de innovationsnetværk, som lige har lavet en event med nogle meget spændende talere. Det handler om cybersikkerhed til søs. Kan vi beskytte os mod cybersikkerhed i det maritime miljø? Og der havde vi jo repræsentanter fra danske rederier. Vi havde Center for Offentlig Innovation. Vi havde en dansk tech-ambassadør. Vi havde en ekspert fra IBM, og så en ekspertforsker fra Force Technology. Og vi kom hele vejen rundt. Og det viser jo, at hvis man skal sige en bundlinje på det, så handler det om, at man skal i den maritime industri skal udvikle en slags cyber-CSR, altså en slags sikring på, at man er cyber-compliant. Det vil sige, at man kan have en optimeret, digitalt optimeret drift, samtidig med, at man har en cybersikkerhedsmæssig optimal drift og administration af sit erhverv til søs. Og det kom vi godt ind i. Og grunden til, at vi kom så bredt omkring det, det var, at vi arbejder sammen med en række af de her nationale innovationsnetværk, hvor både maritime og sikkerhedsmæssige arbejder sammen. Og det betød, at vi fik sat fokus på de problemer, som er kendt for andre industrier, og hvor vi arbejder på tværs, både med myndigheder, hvor vi så havde blandt andet Center for Offentlig Innovation repræsenteret, og danske tech-ambassadører, og så arbejder vi med virksomheder, som producerer de løsninger, der skal til. Det var IBM for vores vedkommende, og så havde vi videns- og forskningsverdenen, som jo var Force Technology, som præsenterede den måde, de arbejder med at skabe kapaciteter på. Og så har vi det, vi kalder Triple Helix, det er så den trekant, som vi så her på Folkemødet på Bornholm fik udvidet til en firkant i dag, hvor det fjerde ben, eller det fjerde hjørne i firkanten, det er så folket. Så vi fik en rigtig spændende debat med nogle meget gode udfordrende spørgsmål fra folk her. Og vi synes, vi kunne forstå på bifaldet efter debatten, at folk var meget tilfredse med den viden, de har fået, og panelet var meget tilfreds med den måde, de blev udfordret på, og jeg tror, vi skal følge op på det måske næste år, fordi der er en meget stor efterspørgsel, en meget stor appetit på cybersikkerhed til søs.